bådene. Ikke med mig. Men hvis der vanker på rederi, vanker der død. Hvor er det der, de kan gøre noget. Heller gider ikke at sige noget. Heller. Skal vi ikke Okay, men det er op at slå, når jeg vinder. laver et skovangreb. Det er bare sådan, wow! Lad være med at angribe mig bag dig. Nå, en lille pige skide Jeg har gemt den ind i hjernen. Åh, min finger! Jeg tror, hun er saltet. Hvad? Se her! Der er en, der ligger nede, så kommer der et handicap. Tænder dine øjne, så er det handicap. Jeg gør det jo ikke. Er du glad for, at du har videokamera? Undskyld, jeg provokerer den. Ikke kigge over på mig. Hvad er dine siger, det er provokerende at høre på? Der er mange hermænd. Vi kan